Louise, hvad laver du? Du skal jo ikke ligge derude og sluge vand. Du skal jo være klar til ikast den 15. maj. Undskyld, Morten. Det er bare fordi, min arm, de er bare ved at være trætte. Hvorfor er de det? Det er fordi, at jeg har været på træningslejr på Hawaii nu i 14 dage. Og det har bare været mega hårdt at være på Hawaii. Hvad har du ellers lavet der? Jeg har trænet det meste af tiden. Men udover det, så har jeg også svømmet med havskildpadder. Jeg har skydivet herude fra næsten 4 km højde. Så har jeg surfet lige her på morgenen af. Det er derfor, at armene de er ved at blive døde. Så er det godt, jeg var her, hva'? Ja, tak, Morten. Det er rigtig glad for. Du er bare en guttermand. Du har været her gennem hele turen. Helt fra Australien. Og der skal vi til. Er du der også, hvis det sker igen? Ja, det er. Hvad med Japan? Jeg er også med på holdet, nemlig. Japan? Ja. Singapore? Ja. Kina? Ja. Skotland? Ja. Alle de steder, vi mangler? Ja. Og du har også været en guttermand hele vejen gennem USA, Morten. Nu mangler vi bare ikast. Det gør vi, og vi glæder os. Mega meget. Den 15. maj, ikast, det bliver det bedste.